Her har vi et glas med vand, og det er faktisk fyldt stort set op til toppen. Men jeg kan faktisk stadig fylde lidt vand i, og jeg kan gøre det helt forsigtigt her. Se, nu kommer det faktisk helt op til toppen, men se hvad der sker. Jeg kan faktisk komme mere i, og nu er det faktisk sådan, at det buler en lille smule. Vi prøver lige at se, om jeg kan komme mere i igen. Nu begynder det forsigtigt at flyde ud over. Men prøv engang at se, der er faktisk en bule her. En bule, der stikker op fra glasset af. Jeg skal lige se, om jeg kan få kameraet vinklet anderledes, så jeg bedre kan se det. Prøv engang at se der. Der er lige så fin en bule, der buler op fra glasset. Og det er simpelthen overfladespændingen. Så er det, at jeg kan bryde den med en finger. Så vil det flyde ud over. Og I kan også se det her på bordet. Fordi, og det kender I måske godt. Det ligger sig her, og jeg kan faktisk så nærmest tegne. Hov, jeg skal lige her. Jeg kan faktisk tegne med vandet. Og når jeg gør det, så kan jeg faktisk få sådan nogle striber med sådan nogle buler, der ligger. Det er ret sejt.